Opret, kommuniker og del dit arbejde med praktisk talt alle, hvor som helst, og giv din fantasi frit løb. Introducerer Microsoft Office til Mac, Home og Student 2001. Giv dine projekter stil. Og arbejde sammen med andre på de samme dokumenter, selvom I ikke er i det samme rum. Formater dine data hurtigt og opret et budget, som folk kan forstå. Optimer dine fotos direkte fra din præsentation. Byt rundt på dine fotos og lager grafik og tekst, så du skaber flotte præsentationer hurtigere end nogensinde før. Giv din fantasi frit løb. Med Office til Mac, Home og Student 2011. Hent den til din Mac i dag.